This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal: blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides.
All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation. Herude på stream. Og god aften og velkommen til. Scandinavian Cup. Danmark, Norge, Sverige. Lager, Christian. Så er du åben for stream, og det skal ordne. Det er dansken mod svensken og norsken. 2.30 til start, cirka. Klar det ud. Tak for like, Morten. Alle her ved jo godt, hvad det betyder, når der er 300 i et felt. Det betyder fuld hammer. Hvorfor er det, at B-rytter ikke kører med hovedet under armen? Det ender med at blive sådan en dianerløb. Det gør det. Ja, det er fedt. Det er fordi, nogle latterlige amatører, Alex. Det er simpelthen ikke blandt. Han er ikke længere. Ja, okay. En god forklaring. Streamer du også, Alex? Nej, jeg har fandme snakket om at få sat den der stream op. Jeg skal have det gjort. Jeg gider bare ikke stream lige snart, man har sat. Det er derfor, det er ikke sjovt, når man... Nu kører jeg base, og jeg sat efter 30 minutter, ikke? Så der er ikke nogen, der gider at glo på det. Ja, Alex er coach. Nej, han kører kraftigt med. Claus, du har med ham bare hængt på i dag. Det lover ingenting. Det er jo tredje dag, hvor jeg kører. Tredje dag? Hvad snakker du? Du kører tre dage i træk, mand. Nej. Jeg var eddermame grillet i går. Det var jeg kraftigt med os, da vi når Lippe. Og Alex sidder og bare hugger mig for ikke at køre den fuld. Idiot. Jamen det gjorde du så heller ikke. Du sad og plaprede løs inden på sidste kilometer. Klar, så du min watt per kilo i går på den sprint, som jeg kørte uden til ingen verdens nytte. Næh. 12-20. Hold da kæft.
Men så gider jeg ikke dig med at smule og sprinte i dag. Nå, vi skal ud og hente nogle point. Vi skal ud og slå svensken og norsken. Husk, hver placering tæller her. Er det pointløb egentlig? Det er det ikke, vel? Jo, og fuld tyk point af etapevinder. Ham, der får flest point af etapevinder. Okay. Og det er på reverse sprinten, du ved, den der, der går ned af hende. Okay. Nå ja, så skulle der ikke være power-ups. Nu må vi se. Det bliver fuld gas. God tur, gutter. God tur. Lige over. Slap det, Allan. Det er da meget normalt. Kæft, Morten. Det var god. Oh, ZMS. Welcome, Damon. Ja, Claus. Det er en hård en. Den siger, at jeg er nummer 60, når jeg ligger i front. 4. 50. Det var da sindssygt. Ja, det er første gang, jeg er super tokket af på den nedkørsel, vi lige kørte ned af. Oh, thanks, Damon. Ah, Lars. Jeg har sgu ikke holdt træningen ved lige. Og det gør de her gutter, altså. Prøv at se, hvor stærkt vi kører. Fuld gas! Du stikker op ad lige bagefter. Nej, jeg ved ikke, eller? Jo, til venstre, men det går der også opad.
Nu skal man nok holde sig til. For kører de stærkt. Tak, Peter. Kæft en lorterol. Christian, han kører vist af, Birgitte. Langt op i af, Lassen. Ah, der er smæk på. Spurgt om 3 kilometer cirka. Ah, det er faktisk nu jo. Nedad her. Swift Power passer ikke.
Sorry. 3 eller 4. Og der er power-ups. Åh, jeg skulle ikke have gjort det her. Mange har point til. Det ved man så bliver disket for at bruge sin power. Kæft, hvor har jeg pivringben i dag. Som i piv. Piv, piv, piv. Skulle ikke køre den spurt. Alt for dronningen af Førerlanden. Bang Madsen, han kører på den der med bagagebærbom.
kan Swift ikke se, hvilken position jeg ligger på. Skal du også snyde på, du skal bare køre. Det med 37 km endnu. Tak Henrik. Tak Jesper. Der var lige en rumraket der. Nå, det er nogen, der ryger på watt per kilo i dag. Femten rytter har kørt med mere end 5,5 watt per kilo de første 20 minutter. Ja, ifølge live data.
Ja, de passer nok ikke så godt. Hvordan skal du helt op i front, Alex? Ja, det er også en fejl. Jeg kører som du vil vinde jo. Det er fordi jeg kigger ned på håndbladet, jeg kan ikke se hvor jeg er henne. Yes, sir! Så er den første. Jeg har fået en Jønsson. Yes. Så vinker han. Så vinker du vel tilbage, Claus? Det gjorde jeg også, da jeg strøg forbi.
Ja, Ken. Men de kører fandme stærkt. Mega stærkt. Ah, lad nu være med at rykke for helvede. Jeg lader med at spurgte. Jeg kører dem bare ind til dig, så den er samlet til finalen. Hvordan siger man to ned på svensk? Två ned! Två ned, jævla svensker! Skriv det, jævla svensker! Skriv det i chatten! To shotballer ned. Jeg leger lige Niklas Pedersen. Sidder helt bærst. Så kører jeg ned til dig, og så langsomt bliver vi sat sammen. Ja, det tog for mig over en halv omgang at komme over den sprint. Det gør det godt for dig, Claus. Hvorfor gør I det så? Det kan være. Jeg sad godt lige der, så tænkte jeg, så måtte jeg jo køre. Ja, men det er B-rytter-logik, kan jeg høre. Lige præcis. Cowboy der cykling. Claus, du skal komme ned bag med mig, så du kan blive sat, når jeg bliver sat. Arh, det skal lige gøre ondt lidt endnu. Ja, jeg tager min sticky. Husk, burden den går opad, det kan du ikke finde ud af. Hvor kæft, du er sådan en rigtig god opbakke. Jeg elsker det. Jeg motiverer dig. Okay, ja. Så, nu sidder jeg oppe i fronten igen, så er det. Er du med, Alex? Kom så! Det gode ved test er, at man kan sidde i position 100, og så kan man bare lige træde to gange, så sidder man i position 1. Fandme ikke her. Det er bare så vel, jeg sidder lige omkring 100. Er du sat? Ja, det er sgu længe siden. Ah, for helvede. Skal du køre dig et spurt? For helvede. Nej, det var det, jeg sagde. Der var point til Danmark, det er vigtigt. Nu ryger Claus jo på den her omgang, fordi han er helt færdig. Nu super tok. Den kan du blive disket på. Nej, det er ikke UCI-regler, det her. Er der ikke 1. april endnu, eller? Kom, vi skal bare mere over her.
Ja! Jeg kan ikke. Nu ryger jeg. Hold kæft. Hold igennem nu. Du kommer bare ned til os, Lars. Er så hyggelig. Du cykler egentlig stærkt nok også. Jeg sagde jo, du blev sat, Claus. Jeg advarer dig. Ah, hold nu kæft. Men jeg fik 12 point. Ja, men du kan bare komme med fældet hjem, så får du mere. Og det var jeg ikke. Jeg gør mig. Yes. Hvor fanden er du, Hans? Lige kom op ad bakken. Stor gruppe. Nummer 97 lige nu. Det er sindssygt hårdt. Der blev fandme kørt stærkt. Jamen det hele. Det ligger også i Richmond fra i går. Hold da kæft, så er der langt hjem. Nu er det delt med langt hjem. Ej, vi er da halvvejs. Det er selvfølgelig rigtigt. Ja, vi har ikke lavet en DNF, når vi har point med hjemme, Claus. Ah, nej, hold lige. Vi skal til mål. Prøv lige at tjekke, hvordan det går i A-klassen, Claus. Det ved jeg sgu ikke. Sidder de en 90 stykker i frontgruppen? 70. Nå, 70, ja. Ah, Swift Power Live virker ikke. Er der en ligger selv der foran, Claus? Ja. Der er nogen, der har et eller andet tænketid, de skal nævne til. Eller også ordentligt svagt, stærkt vi kører her. Normalt i Worldturen, så er det fordi, man skal nå en flyver. Overgaard siger, der er straffe. Hans Overgaard siger, der er strafintervaller til os i morgen, fordi vi bliver sat. Jeg tror, det er næsten mig, der har opfundet det ord, så... Vi kan køre stærkt, Martin. Hvad med strafkage? Åh, strafbajer. Åh, for fanden. Skal jeg lige med her? Det er strafbajer. Begge mine ben, de ligger i Richmond, et eller andet sted i Swift Racing League. Tak for like, Marvin. Velkommen til. Så er vi i anden gruppe. Sådan er det, Martin. Det er okay.
Jeg har kørt godt til dig nu her. Fint tilfreds. Henter point i går. Tager 12 point med videre her. Som vink går til svenskerne. Det er vigtigt. Eller nordmændene. Så er det op til de andre danskere. Tak for like, Martin. Jeg skulle hurtigere end både ham der Claus og så Jønsson. Du var hurtigere til at blive sat. Ja, præcis. Skal jeg stive selv til den medelange, Claus? Hvad? Siger jeg, skal stive selv til den af, selv til den af medelange? Ja, det er rigtigt. Er Alex også sat nu, siden du kan se, hvad vi skriver? Nej. Satan. Det er pinligt, Alex han er ikke sat. Han ligger med i fronten, og jeg gør ikke. Er nok en klogere også, sagde Claus. Alex, det første Astrid spørger om, har han snydt med vægten? Jeg er bare klogere. Ja, jeg skulle nok ikke have kørt den spurt. Så jeg har 330 i snit. Som du selv skrev, Claus. Jeg kan ikke lade være. Det bliver god af at træne bare én gang om dagen, Claus. Jeg er ikke forresten. Jeg så, at du var nede og køre gravel i Vejle. Så pænk lige mig.
ham tur, der er bedre end den, du var ude på, helt sikkert. Ja, ja. Det ved jeg godt, men det var en tirsdag formiddag jo. Nej, det var faktisk en søndag, vi kunne faktisk godt have taget nogen. Det var ja. Godt. Velkommen igen. Det er en rigtig god tur ude langs den nordsiden af fjorden, den er fed. Ja, men det er, jeg prøver at lave rundture. Så hvis du skal ud langs fjorden, så kommer også længere hjem langs fjorden, ikke? Jo, jo, men der er masser af mulighed for at kombinere ud af hjem. Det er fordi, vi laver nogle rundture til en bog, nemlig. Så det skal være rundstrækninger, om ikke? Okay. Ja, men du kan prøve at se mine ture på Strava. Jeg er blevet smidt ud. Gør vi brugt det. Ja. Mads? Ja, ja. Var det fordi, du tog hans shine, eller hvad? Og der er... Godt, jeg selv i anden gruppe har jeg svært ved at hænge på i dag. Det var satans. Der er simpelthen ikke mere vind. Ses derude. Næste gang håber jeg, der er lidt mere benene. Føj.